hvordan man laver en perfekt seng. For anden gang går det optaget ikke den første gang. Jeg har lige rulle min seng med igen. Se. Og så fremmest. Tag en dyne væk. Og husk at følge godt efter nu. Rejser du op. Smider alle dine ting ud af din seng. Prøv at få den der pude, den har vi brug for senere. Sådan. Den seng er meget klar med kun 3 bamser. Og væk med dig. Så det vi gør nu er, vi får det her tæppe ud. Så ja, det gør jeg bare lige, så jeg brænder mig lige, og jeg kan ikke gøre det med en hånd. Og ja, så gør det, det skal være en æggeform. Så hvis I synes, den er for stor, som den her æggeform, så folder I, og I skal folde. Altså, I skal kun folde, hvis I ikke har et ekstra tæppe, som I nok ikke har. Så er jeres æg lidt mindre. Hvis du har sådan så kan vi komme og se, hvor gør det her. Så vi har et tæppe, og det skal gøre henne. Okay, så der. Nu er det tid til vores dyne. Nu er det tid til dyne. Og dynen skal ikke blive brugt som normalt. Vel, jeg trækker lige den her dyne op. Okay, så der. Så har jeg fået trækket min dyne op. Med min lille grimme æggekasse. Det her bliver sjovt. Hvorfor kalder jeg det her en æggekasse? Ja, det ved jeg da ikke, hvorfor du gør det. Så dyne. Yes. Ja. Som en plade rundt om. Så kan jeg lige vise, hvordan det skal burde se ud. Sådan. Det ser meget sådan ud. Det er pink, det er blåt, det er grønt, det er sort. Det er falsk. Så er det bamsetid. Så jeg dekorerer lige mine bamser, og I kan dekorere dem, som I vil. Ja vel. Hvad? Vi gjorde dem et step. Puder. Så tag alle jeres puder, som I vil bruge. Den der puder skal I ikke bruge nu. Så put dem sådan her. Så I kan bare ligge her. Og så har I et lille sætsten. Okay. Nu stopper jeg lige. Eller nu gør jeg bare lige, så jeg skynder mig med at putte alle mine bamser ned. Hvad? Ja. Så jeg gør det lige, og lukker mine gardiner. Men sig mig, hvor lukker mine gardiner. Prøv at se her mine gardiner. Prøv at se den her. Oopsies. Prøv at se den her udsigt. Det er mig. Det er ikke min telefon. Det er min mors. Min telefon har ikke med sig. Ingen på det. Okay, nu pauser jeg. Ingen forhændelse. Så ser I, hvordan min seng kommer til at se ud med bamser. Okay, ja. Hvis I ikke kan lide pink, så er der ikke sagt det til. Hvad klikker du på, far? Hvad klikker du på? Jeg var bare ved at kigge nogle opgaver. Skoleopgaver? Ja, det kan vi godt kalde det. Okay, folkens. Min far er i skole igen. Det kan vi godt kalde det, altså det. Nå ja, for resten, I skal lige huske. Så det jeg prøver at sige, at jeg kommer til at slukke min telefon. Så det I gør, I skal huske, at der skal være en væg her. Der skal være en lille væg her.
Og den skal ikke kunne falde ned. Det kommer til at blive et problem. Ja. Nej, som I kan se, der er så lidt plads derhen. Det giver mig spas. Okay, så er en lille æggeblom. Men hvis I er ligesom mig, så kan I at have en pude at læse på. Og bare på det her lille rum. Og så tager I også på første udvendt og op med jer. Hvordan? Ja. Og så lukker jeg igen. Og så hvis I generer over folk, så retter jeg med, at I kan have en pude. Så lægger jeg bare, så her ligger jeg her pisse over. I tager jeres. Hvad så? Ligger jeg. Jeres ben i. Ja. Og så hvis I har foldet som mig, så vil I putte bolden over jeres ben. Og så putte jeres ben i lige der. Student. Og så har jeg en lille udbamst. Det var bare min